1. september åbner VTC Healthcare Center i Ballerup. En af de mange virksomheder, der er flyttet ind i centret, er virksomheden Coelho. Coelho glæder sig til at blive en del af centret og tilbyder mange års erfaring inden for ledelse og personlighedsudvikling. Hvad er det for nogle specielle værktøjer, I bruger her i virksomheden? Jeg har hørt noget om Lego. Ja, det er rigtigt. Vi bruger Lego Serious Play. Det er en metode faktisk, hvor man bruger Lego til procesudvikling. Og det er et af vores værktøjer, vi bruger. Derudover så bruger vi coaching. Vi bruger masser af andre metoder, blandt andet via strengths. Og hvad er det? Det er en metode, det er værktøjer til at undersøge karakterstyrker i praksis. Inga, den service, de udviklingsværktøjer, I tilbyder, er der nogen data på, at det faktisk virker? Det er en meget vigtig del af vores praksis at sige, at alt, hvad vi laver, er evidensbaseret. Blandt andet så arbejder vi rigtig meget ud fra nogle Gallup-undersøgelser, som viser, at organisationer faktisk ikke realiserer de potentialer, der allerede er, og det koster dem op til 33% på bundlinjen. Hvorfor har I valgt at lægge jeres virksomhed her i World Trade Center Ballerup? Det har vi, fordi at World Trade Center Ballerup tilbyder de rammer, vi har brug for. Der er et internationalt miljø, vi kan bruge til noget, og der er let adgang for vores kunder i form af let parkeringsmuligheder, hotel tæt på lufthavnen, og det er vi rigtig glade for.